store berømtheder. Og Kalle, han har sin helt egen originale stil, og den får mange kommentarer med på vejen, når posten skal ud. Det at starte med at arbejde igen som post, efter man havde vundet stjerne for en aftens en runde der, det kom lidt bag på mig, at der ville blive sådan en massiv interesse omkring min person. Hej Tage. Okay. Fordi jeg selvfølgelig så kender de fleste mig på min rute, det er jo klart. Men det tager jo en halvanden time hver dag ekstra for at komme rundt med post, ikke? Efter jeg kom hjem, der har der jo været meget Bornholms Tidende og Bornholms TV og hvad de ellers sidder. De har jo også sådan ringet og spurgt og snakket. Jeg blev interviewet til flere blade og sådan noget. Der har været sådan en god dækning over. Vinderen af Stjerne for en aften denne her fredag. Panelet sagde original. Tillykke til Kalle Brandt! Jeg har aldrig sagt, at jeg kan ikke lide at være på. Pyha, det er for meget. Det. Jeg elsker at være på. Jeg stiller op i den konkurrence for, at mit udtryk skal komme ud for, at folk skal vide, hvem jeg er, så de kan få opmærksomhed omkring mig og min musik. Simpelthen. Når jeg tænker tilbage på, hvor mange gange jeg har været i Forum og set alle mine helte, alle de store rockstjerner, stod deroppe og fyrer det, oh man. Og jeg har stået ned og tænkt, gøj, bare det bliver mig en dag, ikke? Og nu er der simpelthen en chance for, at jeg kan stå deroppe. Og jeg kan godt fortælle dig, hvis jeg endelig kommer der, så skal jeg have hele ærmen. Det kan jeg godt fortælle dig, og det tror jeg godt, du ved, altså. 100%. Ja, Kalle han drømmer altså om at stå på scenen inde i Forum, nøjagtigt ligesom sine idoler. Men han når så langt, det er jo op til jer. I aften fortolker Kalle Chris Isaak nummeret Wicked Game, så giv en rigtig stor hånd til semifinalens første solist, Kalle Brandt. On fire, no one could save me but you. Strange of desire, make foolish people do. I never dreamed that I need somebody like you. I never dreamed that I need somebody like you. Foolish people do. Why I come? I never dreamed that I need somebody like you. I never dreamed that I need somebody like you.
Ja. Kalle, man kan jo ikke være i tvivl om, at du elsker at stå deroppe og trykke den af. Hvor kommer inspirationen fra? Bornholm. Bornholm. Det kom fra hjertet, det kom prompte. Tak skal du have, Kalle. Lad os høre, hvad panelet har at sige til dig i denne her omgang. Kalle. Ja, jeg ved godt. Du tager pusten fra mig. Når du står på den der scene, ikke nok med, at du virkelig, virkelig har det godt, det kan man mærke, så har du så meget attitude og krukkeri. Jeg elsker det. Jeg bliver sådan blæst væk. Der er sådan noget, her kommer jeg. Det er simpelthen så befriende. Rent sangteknisk kunne det være skønt, hvis du blødte op en lille gang imellem, og sådan lige gjorde det lidt blidt, og så gik ud det hårde. Jeg er ikke sikker på, at du er enig. Jo, altså. Men er Bornholm? Ja. Men det er bare så min personlige mening. Men så vil jeg sige, at du er min yndlingsflag. Tak skal du have. Min yndlingsflag. Ja. Hej Kalle, tak skal du have. Jeg synes, du fyrer den af, og jeg synes, du har en rigtig god energi, som du formår at holde hele vejen. Og det er faktisk virkelig svært. Og ikke at gå ind og ud. Du, den der volumenknap, den formår du hele tiden at have på. Mm. Pas på, at du ikke glemmer dig selv. Fordi jeg vil nemlig gerne se mere Kalle. Du kan godt en gang imellem vise lidt mere af dig og Bornholm måske. Det kan vi snakke om senere. Ja, det lover jeg dig. Meget senere, Kalle. Okay. Men jeg synes, du har en rigtig, rigtig god fysik på scenen. Og jeg synes virkelig, du gav den hele armen. Tak for det. Jamen Kalle, jeg skal love for, at du shirt svinet af i aften. Jeg kan mærke på dig, at du har glædet dig sindssygt meget til det her. Mm. Og det smitter helt vildt. Og det, jeg enormt godt kan lide ved dig, det er, at du tvinger faktisk en til at tage stilling. Enten elsker man dig, eller også er man over i den anden side. Mm. Og det kan jeg enormt godt lide. Jeg er sådan, nogle gange så kan det godt ligge for meget, du ved, ind og ud og den anden vej. Ja. Her der er det ligesom, man bliver tvunget til at finde ud af, er man på Kalles side eller ikke. Og jeg er bestemt på din side. Tak skal I have, og også tusind tak til Cindy's yndlingsflag, Bornholms stemme, solist nummer 1, Kalle Brandt. Yes.